Vi skal forklare lidt om injektive funktioner og inverse funktioner. Jeg vil starte med at forklare lidt om injektive funktioner. En injektiv funktion kaldes f, og der er en y-værdi i værdimængden, som passer sammen med en x-værdi i definitionsmængden. Og en injektiv funktion er ofte voksende eller aftagende. Og når vi har x-værdien i definitionsmængden og putter den ind i funktionen, så får vi en y-værdi i værdimængden. Vi har inverse funktioner, også kaldt omvendt funktioner. Det hele starter med, at vi har en formel her, som er f i minus første i y er lige med x. Og det er definitionsmængden, som den definerer. Så går man videre over til værdimængden, hvor du så står y er lige med f i x. Hvorfra vi så kan gå tilbage til a, som så er definitionsmængden, til den samme formel igen. Her har vi så et eksempel på den inverse funktion. Hvis vi tager funktionen f af x er lige med 2x plus 2, og har definitionsmængden 0, 1, 2, 3, så kommer vi frem til værdimængden 2, 4, 6, 8. Hvis vi så tager den inverse funktion af det, altså hvor vi starter med værdimængden, som er 2, 4, 6, 8, og kører det igennem, så kommer vi tilbage til udgangspunktet, som er vores definitionsmængde på 0, 1, 2, 3. Ja. Her kan vi så se det eksempel, vi havde tidligere sat ind i koordinatsystemet. Her kan vi så se, at den ene funktion, som kører her, og den anden funktion, som kører her, er inverse funktioner.